Vi er i dag taget til København for at finde ud af, om jeg kan score damer. Synes I, jeg ser godt ud? Ja. Yeah. Det var da ikke sjovt. Okay. Synes I, jeg... Altså, du er meget pæn. Du ser meget pæn ud. Tak. Ja da. Ja. Tak. Altså, du er ikke grim. Okay, dreng. Tror I, at jeg kan score damer? Ja, selvfølgelig kan du lade damer. Ja, hvis du lige får klippet frit. Ja. Skal jeg klippe min hår? Ja. Selvfølgelig. Ja, jeg tror alle kan score damer. Tror du, der er noget, jeg kunne gøre ved mig selv, eller gøre for ligesom at være bedre til at score damer? Tro på dig selv. Måske noget lidt hårdere voks, så man lige kan få sådan få en god, hvis du kan få sådan en god slik på, eller sådan godt, i stedet for den violen der, ikke? Den, altså, du ved ikke, der er nogle fordomme omkring viol og sådan nogle ting. Ej, jeg joker, dit hår, det ser fint ud, men måske med sådan, det vil jeg ikke, et mere klart udtryk med, hvad du vil, sådan. Ja. Og det er måske fra top til to. Det tror jeg egentlig gør meget godt, ikke? Man skal jo... Folk, de skal lægge mærke til en. Vi kan lave alt team 6, alt team knæb og ryge hash og knæb alt team. Ja, der er vist ikke nogen tvivl om, at jeg godt kan score damer. Hvis I har nogle gode råd til, hvordan man scorer damer, så skriv det ned i kommentarfeltet. Tusind tak, fordi I så med. Der er noget galt i Danmark, dybbel, mølle, maler helt af helvede til. Bare tegne drengen af i orden, kan man få det, som man vil. Blæse vær med andres mening, selvom det er dem, der står for skud.